Hej, jeg har tidligere lavet en lille video omkring Hagoromo Kridt. Det var dengang, jeg købte det hvide kridt. Nu har jeg fået noget i farver, og det kunne da være meget sjovt lige at sammenligne det med almindelig kridt. Så hvis vi lige prøver først et stykke helt almindeligt gult, skal det her vist nok være almindelig tavlekridt. Man kan lige frem høre det, når man skriver, at det ikke glider så let på tavlen. Ikke Hagoromo. Det støver også, men det kan I jo selvfølgelig ikke se. Altså fordelen ved Hagoromo Kridt er jo, at det ikke støver så meget i hvert fald. Det smitter ikke af på fingrene, det varer længere, det glider lettere på tavlen, og det er betydeligt lettere at slette, og så knækker det ikke så let. Så har jeg fået noget Hagoromo Full Touch farvekridt her, og lad os da prøve med den gule variant her. Det er en helt anden lyd. Hagoromo Full Touch. Jeps, det er noget mere behageligt at skrive med, og farven er også bare klarere. Altså, den står tydelig som gul her. Slutelig, så har jeg faktisk også fået noget Hagoromo Luminous Color Kridt. Det skulle være endnu vildere i farven. Og lad os da prøve at se, hvordan det så ser ud. Jeg synes, det der, det holder hele vejen hjem. Det synes jeg bare. Så almindelig gult tavlekridt, Hagoromo Full Touch, det er rigtig, rigtig flot. Og så Hagoromo Luminous Color Kridt her. Det sidste her, det skulle angiveligt stå rigtig, rigtig godt ud på video. Og så skulle Hagoromo Kridtet jo slette betydeligt nemmere. Og det vil jeg så gøre med min særlige Hagoromo Blackboard Eraser, som jeg også har fået. Lad os se engang. Let og elegant slettes det her. Og det deroppe, det skal altså lige have et par forsøg. Så den er god nok. Hagoromo Kridt, det sletter nemmere. Så, som man siger, når du først går Hagoromo, så går du ikke tilbage. Jeg er vild med det.